Man skal smide ind, mens hjernet er varmt. Og nu er jeg landet i sommerhuset, men Jan er ikke kommet nu, så jeg tænker, jeg vil lige bruge det sidste omkring enkelhed. Enkelhed, som er den sidste værdi i vores værdibaserede ledelse, handler om, at vi synes, at fodbold er blevet overkompliceret. Og det er ikke, fordi det ikke er relevant at komplicere fodbold. Og havde vi været FCK eller en anden Superliga-klub, så havde vi nok også været i stand til og haft en lyst til at gå i detaljer med alt muligt. Men det er vi ikke. Vi er B93. Vi skal uddanne en masse unge mennesker til at få et godt, dejligt fodboldliv. Og så skal vi tage imod nogle få, som vi helst skal have et par år i vores, det jeg kalder udstillingsvindue. Jeg er den, der ved mindst om fodbold i B93. Men i vores lille udstillingsvindue, der skal de her unge mennesker jo så være nogle år, og så er de forhåbentlig de bedste af dem videre, og resten er tilbage i amatørklubben og spille fodbold på et eller andet tidspunkt i deres liv. Og der vil vi jo gerne have noget enkelhed. Vi vil gerne have noget enkelhed, nogle centrale ting, som er ens hele vejen fra U6 og op til U21. Vi vil også gerne have nogle enkle principper, som gør, at vi har fokus på de stærkeste ting, de vigtigste ting, dem, der virkelig gør en forskel i vores træning, sådan så vi frigør noget energi hos vores fodboldspillere til at bevare individualitet og shine mest loyalt over for den, de er, og mindst muligt på en eller anden instuderet træning. Og det er den ene ting omkring enkelhed. Den anden ting er rent organisatorisk. Man kan simpelthen overkomplicere en organisation som B93. Og pludselig kommer der alle mulige forskellige interesser og planer, og den ene går i den ene retning, og den anden går i den anden retning. Vi tror på enkelhed i alt, hvad vi gør. Hver eneste gang vi gør noget, er det med til at forbedre klubben ved at gøre den mere enkel. Og det er de ting, vi vil arbejde med. Så det var lige omkring enkelhed. Jeg håber, I får for sidste gang her en forrygende påske. Og vi ses på lægterne. Hej.